Vi har om socialisme, og det er i forbindelse med et forløb i samfundsfag om politiske ideologier og menneskerettigheder. Karl Marx blev født i 1818 og døde i 1883. Karl Marx er manden bag den oprindelige udformning af socialismen og kritiserede stærkt liberalismen og det kapitalistiske industrisamfunds undertrykkelse af arbejderne. Mennesket var for Marx et socialt arbejdende væsen, som er forbundet til sociale fællesskaber og formet af samfundets normer og værdier. Ifølge marxismen er der en grundlæggelse indbygget konflikt i kapitalismen. På den ene side sælger arbejderne deres arbejdskraft, og til gengæld får de en betaling i form af løn. Marx mente, at man kunne anskaffe den private ejendomsret og indføre socialisme. I et socialistisk samfund er der fælleseje, og det betyder, at staten ejer virksomhederne, og at det er arbejderne selv, som styrer virksomheden. I forbindelse med det, Laura lige har sagt, så er vi nu kommet til socialismen. Og her der senere så vi vil tale om kommunismen, og vi taler om dem begge to ud fra menneskesyn, samfundsopfattelse og syn på statens rolle. Og så vil jeg også lige komme ind på noget om socialisme i forhold til kommunismen. Socialismens menneskesyn, den siger, at mennesket er et socialt og arbejdende væsen, og at det derudover er et væsen, der formes af samfundet og har et behov for fællesskaber. Derudover så er det sådan, at inden for socialismen, der siger samfundsopfattelsen, at samfundet er organisk, der er klassekampe og interessekonflikter mellem arbejdsgiver og lønmodtagere, og til slut så vil et kapitalistisk samfund, det vil gå under, og der vil derved opstå et socialistisk samfund. I forhold til synet på staten, der skal der være en stor og stærk stat, og staten den ejer virksomhederne og skal forsøge at skabe lighed og velstand for alle borgere. Det er i forhold til socialisme er i forhold til kommunisme vejen til kommunisme. Det er overgangsperioden, og Julie hun vil nu sige noget mere om kommunisme. Og jeg vil så starte med menneskesyn, hvilket vil sige, at mennesket formes af samfundet, da det er et flokdyr og har brug for sociale relationer. Det kommunistiske samfund understøtter menneskets natur og med varetage for andre mennesker, hvilket betyder, at man ikke udelukkende fokuserer på sig selv. Så kommunisme indikerer et klasseløst samfund, hvor alle er lige. Og ifølge kommunisme så er syn på statens rolle, det kommunistiske samfund betyder, at staten ikke længere er relevant eller nødvendig. Drømmen om kommunisme opstår i sammentogt med socialismen og udryddelsen af liberalistiske og kapitalistiske idéer. Det var så vores præsentation om socialisme.